venner, velkommen til en ny video. Først vil jeg gerne... Okay, jeg er hæs, og min stemme lyder mærkeligt, fordi jeg har været syg så længe. Men ja, først vil jeg gerne lige undskylde for, at der går så lange pauser mellem videoerne. Den her gang er det, fordi vi har flyttet igen, så det har vi brugt rigtig meget tid på, så der har ikke rigtig været noget tid til overs. Men nu er det blevet Celeste-tid. Det her det er mega klistret. Ultimate Flirt. Det er fordi det er valentinsdag den her måned, så har det jo noget med flirt at gøre. Okay. Om du så er en håbløs romantiker eller en femme fatale, jeg ved ikke hvordan man siger det, så vil den måneds bag hjælpe dig med at fuldende dit valentine-look. Spil med din feminitet, føl dig sexet og selvsikker i den store kærlighedsmåned. Okay, og baggen er anderledes den her gang. Altså vi har fået sådan en her før, nok et år siden. Så det kan godt være, at min teori holder om det der med, at de kører igen med bags fra sidste år. Men jeg er bare glad for, at det er make-up bags igen, og ikke de der mærkelige poser. Lad os se, hvad der er i. Først er der noget fra Purlis. Jeg ved ikke, om I kan se den. Okay, det er en muddermaske. Fedt. Next up. Det ligner en neglelak. Den er pakket ind i bobleplast. Ej, den er helt vildt pæn. Den ligner lidt min guld Colourpop øjenskygge. Så den har sådan en guldagtig farve. Og så har den glimmerstykker i. Det er fra Miss Cup Makeup. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Okay, jeg tilføjer lige et billede af den i stedet for, fordi det her er lidt utydeligt. Men den er godt nok sød. Jeg elsker neglelakkerne herfra. Jeg har fået en før. Jeg tror måske, den var lilla eller rød. Okay, jeg kan ikke huske det. Men de er super gode, og jeg er rigtig glad for den. Næst. En mere øjenskygge ting fra Morphe. Den hedder Mocha. De er så pæne, og de er helt vildt gode, de øjenskygger fra Morphe, eller Morphe, eller hvad folk nu siger. Det er sådan en stik her fra Manakadar. Sådan en har jeg fået før, og jeg har brugt den rigtig meget. Det er sådan en priming shadow stick, så man lægger det under øjenskyggen. Og den giver også farve. Så man skal nok tage en øjenskyggefarve, der har lidt samme farve som den her. Den sidste jeg fik var sådan guld bronze-agtig. Den her er sød. Den passer sikkert med mine Colourpop øjenskygger. I hvert fald en af dem. Ja, I kan nok høre, at jeg godt kan lide Colourpop. En lip pencil fra Laritzy Cosmetics. Sådan en har vi også fået før. Bare en anden farve. De er også rigtig gode. Den hedder Bear, den her. Den har en rigtig sød farve. Den passer faktisk rigtig godt til den her fra Manakadar. Jeg er rigtig godt tilfreds med den her bag. Der er både en læbeblyant og den her priming shadow stick fra Manakadar. En Morphe brush. En neglelak. Og så en muddermaske. Jeg skal nok prøve flere videoer snart. Jeg har bare haft rigtig travlt. Og så har jeg været syg i næsten en uge. Men nu har jeg endelig fået taget mig sammen til det. Ha' en rigtig god weekend, venner. Subscribe, og så ses vi i næste video. God weekend!